Steffen Brandt. Steffen, kom op og gang. Okay. Er fortiden, hvad den har været, Steffen? Det er du nødt til at starte med lidt lettere spørgsmål. Hvordan har du det? Jeg har det sådan set fint nok. Jeg synes, det er en stor ære at blive interviewet af Danmarks svar på Mick Jagger. Ja, det er jo ikke første gang, kan man sige, at den ære er tilfældet der. Jeg vil sige det på den måde, at det var faktisk en slags oplæg til, at jeg synes, du skulle, hvis du har lyst til det, fortælle historien om den gang for nylig i New York. Ja. Speaking of Mick Jagger, så skal jeg fortælle Mick Jagger historien bagefter, og så er vi i gang. Alright, godt. Men så vil jeg, kun fordi du beder om det, det er, vi bruger vi jokebox-format allerede, det var fordi vi stod og diskuterede det her før. Og jeg har altid gerne ville ligne David Bowie, og ligner jo så Mick Jagger, modsat David Bowie, som faktisk gerne ville ligne Mick Jagger, ikke? Så det er en smule komplekst. På et tidspunkt lander jeg i New York, jeg har lige fortalt Steffen historien, og på et tidspunkt lander jeg i New York for mange år siden, og jeg skal forhandle gennem immigrationsmyndighederne, jeg skal være sikker på, at mit visum fungerer, jeg skal være sikker på, at de vil lukke mig ind, og der er meget, og det tager en time at komme igennem, osv. osv. Og da jeg endelig får lov til at komme igennem, og er på vej ud af lufthavnen, og jeg er lettet, og jeg har fået min bagage, og det har taget halvanden time, og nu kan jeg få lov til at komme ind i landet, så er jeg, det sekund, jeg er på vej ud af bagagehallen, så står der to New York City Cops, som ligner, hvad de er. New York City Cops, de står ved døren, da jeg er på vej ud, og jeg ved godt, at man skal passe på med ironi i USA. Men, så er der en af dem, der ser mig, han får øje på mig, og så siger han til mig, you know, siger han, you look just like a young Mick Jagger. Og så tænker jeg, nu tør jeg godt være ironisk. Den følelse kender du godt, ikke? Jo. Ja. De har tænkt, nu smider de mig ikke ud. Og så siger jeg så til ham, well, sir, siger jeg så, that's better than looking like an old Mick Jagger, isn't it? Ha, ha, ha. Og så bliver han meget alvorlig. Og så siger han, I'll just have you know, I know Mick very well. Og der går det jo op for mig, at Rolling Stones lander i den lufthavn hele tiden. Så selvfølgelig mener politimanden, at han er bedste venner. Så det var ikke ham, der havde fornærmet mig. Det var mig, der havde fornærmet ham, ikke? Jo, det er der, jeg er. Og min Mick Jagger historie, det er den, at vi på et tidspunkt i bandet skulle spille i Hønning. Ja. The Town of Nothing. Ja. Som vi siger. Vi har dog forsøgt at få Herning på landkortet ved at lave et album. Ja. I arbejder jeg gennem Randers, Herning, Skanderborg. Vi tager byerne en for en. Du har en liste hængende derhjemme, ikke? Ja. Viborg. I øjeblikket er vi i gang med, jeg sidder og skriver på en sang, som skal hedde Skørping. Ja. Hvad rimer på Skørping? Det er nemlig det. Det er der, den gik død. Ja. Nej, men vi skulle spille i Hønning. The Town of Nothing. Og det er nogle år siden, og så fik vi noget så gammelt som et brev fra en ung gymnasieelev, som skrev, ja, det er sådan, at det ser ikke så godt ud med, jeg vil enormt gerne til den koncert, og der er jo der udsolgt, men kunne du betale om fribillet? Det kunne være dejligt. Og så skriver vi tilbage til ham, og det er da helt i orden. Og så hører vi ikke mere fra ham, indtil det 20 år efter. Så skriver han, jeg ser, at I, altså bandet, skal spille i New York, hvilket vi skulle. Vi skulle spille på BB King's Club. Ja. And Grill. Ja. Og det, sådan er det i USA, at der har man ikke bare en klub, der har man også And Grill. Ja. Hvad ellers hænger det ikke sammen? Man skal spise, før man skal spille. Ja. Eller omvendt. Eller efter. Både før og efter. Nå, anyways. Så får vi det. Nu er det så, nu vi går til mail i mellemtiden. Jeg ser, at I skal spille i New York. Det flasker så sådan, at Rolling Stones i samme periode, jeg er i New York, spiller på Giant Stadium. Ja. Nu er jeg i mellemtiden blevet IT-ansvarlig for hele deres setup. Ja. Kunne I tænke jer at komme til koncert? Jamen altså. Ja. Men ikke nok med det, så synes han, så vores teknikere, de skulle så ud og ligesom have en rundvisning for at se, hvordan et rigtigt orkester opererer. Ja. Hvordan storscenen ser ud, og vi blev så inviteret til at komme til den der, i USA er der altid en forfest, inden bandet spiller, ikke?
Og der blev vi så inviteret, og så sad de så alle sammen alle hovederne. Ikke? Vi var, vi havde sat til bords med tre af Keith Richards læger. Tre af dem kunne. Tre af dem, ja. Ja. Så. Og vi fik det bedste plads, og blev så inviteret også til at komme til en afterparty på et eller andet Madison Square-agtigt. Ja. Det kunne vi desværre ikke, fordi vi skulle selv spille dagen efter. Vi ved godt, hvordan Stones er. Men bare for at sige, at hvis man nogensinde, hvis der er nogen, der på en eller anden måde skriver og spørger, så skal man ikke være for fin til at svare høfligt tilbage. Så du siger, man behøver ikke være næstekærlig og generøs. Man kan bare regne med, at der venter en Rolling Stones-koncert i den anden. Det er det, jeg mener. Ja. Så der fik vi lige et indblik i, hvordan det ser ud med Stones backstage og understage. Fordi selve arrangementet, det var så under scenen. Og så videre, det kan jeg fortælle om en anden gang. Men det var ret vildt at se, og ikke mindst med de tre læger. Vi andre har jo kun en til hele bandet. Mm. Tænker du på dig selv, Steffen, i dag? Tænker du på dig selv som en, der har brugt dit liv i showbusiness? Nej, fordi sådan fungerer det ikke. Altså man står op, og så er der en dag, der venter, og nogle vilkår, der er dikteret, eller man selv med til at sætte nogle rammer, og så lever man en dag i gang, en sang i gang, og et album i gang, en tur i gang, og lige pludselig så er der gået 40 år, ikke? Jo. Så, og det, altså, nej, så jeg kan slet ikke se mig selv som nogen, som, hvad sagde du, som har levet et liv i service. Ja. Nej, slet ikke. Jeg har levet et liv, faktisk et sjovt liv, synes jeg, i grunden. Spændende og anderledes. Men altså allerede tænker jeg, hvis vi endelig skal tage fat i det, så på vej hertil i dag, så tænkte jeg på, hvordan min generation har haft chancer og haft muligheder for at udfolde det, vi kalder almindeligt liv, i meget højere grad, end for eksempel mine børn har haft. Altså fordi jeg startede jo allerede som avisdreng og blev hurtigt millionær. Mm. Der gik nogle år. Men jeg startede som avisdreng, og da det ikke var nok, fordi vi skulle have nogle instrumenter i det alder dengang spillede. Og så tog jeg så også Københavneravisen om søndagen, fordi der var kommet noget, der hedder Hammernord. Så dybt sang du? Nej, det var også nemlig ikke sådan. Var det faktisk ikke det år. Fordi alle raske drenge gik til spejlet og gik med avis og spillede fodbold og spillede musik, ja. Og hang ud. Men altså, jeg mener, alene det, at jeg lige pludselig, at jeg havde det der med, at jeg skulle op, at jeg skulle have en pligt til, eller at jeg skulle tjene nogle penge, fordi jeg ville gerne være spille musik. Mm. Og det, man kunne ikke bare ligesom vælge at sige, at du vil spille musik, man måtte ligesom gøre en indsats selv. Mm. Og senere hen, der har jeg haft fornøjelsen af, mens jeg ventede på at blive berømt, og det skulle lykkes for os og sådan noget, der arbejdede jeg hver sommer, som på det her værende tidspunkt var 3 måneder om året, ved Aarhus Kommunes Vejvæsen, ja. Som arbejder, som gik og lagde asfalt og fliser og satte kandsten. Og kom ind i sådan en chak der, og lærte på en eller anden måde nogle helt andre mennesker, nogle helt andre typer at kende, som jeg den dag i dag stadigvæk kan trække på, fordi der var et fællesskab, og der var nogle måder at udfolde liv på, som var vildt fremmed, fordi jeg kom fra et andet miljø. Ikke et finere miljø, bare et andet miljø. Og sådan har det været hele vejen igennem. Så, da vi var 16, så sagde vi, vi skal da til Paris. Og så blaffede vi til Paris, fordi det skulle vi da bare. Mm. Og så jeg kunne blive ved med at fortælle alle de muligheder og alle de chancer, vi har taget, og man kunne tage dengang. Og det tror jeg alt sammen har været med til på en eller anden plan, at forme de sange, der er kommet ud senere hen. Fordi at, det der kendskab til, hvordan, hvad vil du sige, at sidde med en... på førersædet af en lastbilchauffør, der kører fra Holland til Belgien med en lastbil med melorme. Mm. Altså, hvor mange har prøvet det i dag? Og du siger, den indflyvning til tilværelsen, ja. Altså den indflyvning til tilværelsen fra, at du er avisdreng, og du ligesom føler det her, du finder din egen vej i det, det er det, du beskriver i virkeligheden, ja. Her, ikke? Mens du venter på at blive berømt. Det er på en eller anden måde blevet berøvet, de generationer, der vokser op nu. Jeg tror ikke, at de får ikke chancen for det. Altså, det her det var en helt naturlig fløve for alle, der var unge, der ville noget. Altså, havde de drømt om et eller andet. Mm. Drømte havde en eller anden idé om, de kunne godt tænke sig at blive fodboldspiller, blive muse, et eller andet. Så var der muligheden, så kunne man jo bare tage et job. Mm. Eller man kunne arbejde ved Aarhus Kommunes Vejvæsen, eller et eller andet kunne tjene penge, og gik også på specialarbejderskole i januar. Og taget bygge og anlæg 1, 2 og 3. Hvis der er nogen, der skulle være interesseret på et tidspunkt. Du har, det du siger, det er, at du har noget at falde tilbage på. Hvis det er
Og det er en, men du siger også, at ud af det, du havde ikke skrevet de sange, du har skrevet, hvis ikke det var startet som det startede. Det tror jeg ikke, jeg havde, men jeg tror, jeg fortæller det også bare for ligesom at sige, at den der rummelighed, den der, det der syn på en verden, den der nysgerrighed, at den kunne man på en eller anden måde udfolde mere frit. Fordi der var ikke nogen voksne, der holdt øje, der var ikke nogen systemer, der var ikke noget. Der var ikke nogen, den diskussion, vi har i dag omkring AI og omkring de unges brug af sociale medier. Altså, der var stadig, vi levede vores eget liv. Altså helt op til, at jeg blev selv fik et rigtigt liv som voksen, ikke? Der var der ikke nogen, der holdt øje med mig. Altså, man skulle bare passe lige de der få ting, der var nødvendige. Og så kunne man ellers udfolde sig frit. Og vi altså husker de første job, vi havde der. Det kørte jo på Velo med anlægget bagpå. Ud til Marsilsborg, eller Statsgymnasiet. Ikke? Og stillet op derude, og bagefter videre ud på Amtsgymnasiet. Og, altså, og sådan i dag, der er en anden form for beskyttelse omkring det. En anden form for det er på en eller anden måde mere tilrettelagt. Det var sådan... Og det var ikke nogen, mine forældre spurgte, der har du husket hjelmen? Og nu ryger jeg vel ikke has, spurgte de en gang imellem. Så, nej, det gør jeg ikke. Men ellers så var det jo på en eller anden måde en frihed under eget ansvar. Ikke? Og jeg ved ikke, hvad jeg vil sige med det andet, end jeg siger, at jeg tror, at jeg og min generation, og mange af de sangskriver, som vi måske kender i dag, som er lige omkring min alder og sådan noget, altså er rundet af sådan et andet verdensbillede og nogle andre måder at udfolde sig på, som jeg tror har givet os nogle af de sange, som nu snakker jeg om nogle af de andre sange, som jeg for eksempel holder rigtig meget af. Fordi der ligger en eller anden form for levet liv, der ligger nogle møder, nogle konfrontationer med nogle mennesker, der har været anderledes. Og man, altså en anderledes måde at se verden på, som måske i dag, der søger man mere nogle grupper, som er ligesom en selv, og så bliver man også bekræftet. Der er mere sådan nogle tidslommer, nogle små ekokamre, som jeg egentlig også synes lidt, man nogle gange godt kan høre. Ja, der er ekokamre, og der er jo også en form for, altså når du beskriver det, jeg får sådan et billede af et panoptikon næsten, ikke? Ja. Altså vi er i et panoptikon, fra vi er født stort set, ikke? Vi bliver fotograferet, vi fotograferer os selv, alt hvad vi gør efterlader en eller anden form for mærker, så den, det du taler om, den form for privatliv, som jo også var en frihed i virkeligheden. Det er det, du siger, ikke? Jo. Var ugerne længere, end de er nu? Ugerne? Ja. Var tiden længere? Føltes den længere? Nej, den føltes faktisk ikke. Det var ikke rigtig noget. Vi levede den jo bare. Altså, vi var i den, og vi holdt os slet ikke til den, fordi vi havde nogle ting, vi skulle gøre. Vi havde noget, vi skulle nå. Vi havde nogle drømme, vi skulle leve ud. Så nej, jeg tror ikke, vi havde det første, altså tiden bliver først på en eller anden måde et issue efterhånden, så man kommer igennem den og finder ud af, at der er ikke ubegrænset af den. Så begynder lige at sige, okay, det kan godt være, at man skal lige skulle tage nogle valg en gang eller anden. Men, hvornår ramte det dig, Steffen? På vej herover i dag, eller? det var faktisk lige præcis af, Mås. Jeg tænkte, hvis det kan godt være en gang, at man skulle tage nogle valg. Bedre set end aldrig. Ja. Men du sagde det der før, du ventede på at blive berømt. Ja, det er jo sådan, det er sagt. Men vi ventede bare på, at det kunne lykkes, det vi havde gang i. Og igen, jeg har fortalt historien mange gange, og det, altså, vi lavede den der berømte manøvre, som hedder Broadway the Hard Way. Og det vil sige, at vi spillede de jobs, som andre ikke ville have. Og det må der faktisk mange af. Ja. Af gode grunde. Ja. Og det var sådan noget med fire gange tre kvarter, og så måtte man lige spille det første sæt en gang til. Igen med noget med at ligge bag en turbus, som ikke var en bus, men bare var sådan en stor Mercedes-Benz 306D, som udmærker sig ved, at man kunne skifte alle delen i den. Der kunne man altid bytte ud med gaffatape. Ja. Så når vi holdt nede i Tyskland, og der var et eller andet kilerim var gået, så var det bare at sætte noget gaffatape ind i stedet for. Og sådan kørte vi jo rundt og sov i bussen og sov os i kollektiver i Berlin og alt muligt mærkeligt. Igen på en eller anden form for fuldstændig frygteløshed. Og naturligt så udfoldede vi bare de muligheder, der var. Og tog de muligheder, eller skabte de muligheder selv. Så det var egentlig ikke noget med... Vi vil egentlig bare rigtig gerne spille og spille sammen. Og så det der med berømmelse, det er også noget, der først er kommet senere ind, tror jeg, hvor man tror mange i dag, altså hvis man spørger unge i dag, ikke,
altså helt ned i børnehave og klassealderen spørger, hvad de ville være, så ville det være YouTuber, ikke? Og så spørger den voksne, spørger sig, jamen, hvad nu, hvis der går en år, så kan du ikke leve det længere. Jo, det kunne du bare se, og så har de nogle eksempler på. Altså, vi vil jo ikke være YouTuber. Vi vil ikke være berømte. Vi vil bare spille vores musik, og vi vil have, at der var nogen, der skulle lytte til det, og helst også kunne lide det, og så sådan var det. Og i hver sætning, du siger nu, Steffen, der siger du vi. Ja. Er du bevidst om det, at det ikke er jeg, at når du tænker tilbage på det, er det hele tiden et vi, det er noget, ja, vi vil? Det er det et meget, meget stærkt vi, var det især i begyndelsen, ikke? Jo. Fordi alle skulle ligesom fylde deres plads i tandhjulet, eller deres tandhjul i... Nej, alle skulle fylde deres plads. Ja. Alle skulle fungere for, at det kunne køre rundt, ikke? Altså, og sådan fandt man sin rolle i det, og vi havde en rigtig god, eller har en rigtig god trommeslager, som også er rigtig god til at holde styr på økonomi og sådan noget, ikke? Uden ham havde vi jo ikke nogensinde lykkes med noget som helst. Og så har vi, ja, altså der, vi kan forskellige ting i bandet, ikke? Der er nogen, der er rigtig gode til at holde takten. Det er så ikke lige mig. Ja. Så, og så er der nogen, der simpelthen bare lægger en eller anden bund, som samler det hele, ikke? Og det, den forskellighed kender man jo også fra andre, vi kan se det i andre orkester, som vi spejler os i, at det er det, der ligesom også kan være styrken i sådan et orkester, ikke? Bowie har jo sagt, apropos Bowie, han har jo sagt, at da rockmusikken kommer på det tidspunkt, og for ham er det også Rolling Stones, der er det et call to arms. Mm. Altså han føler, at der er noget, der kalder på ham, han føler, at der er en skæbne her, der er et eller andet, der venter, der er noget vigtigt, som han har en fornemmelse af. Hvis man kan melde sig ind i det, så skal man gøre det. Er det jeres oplevelse? Jamen, jeg tror altså, igen, altså, fordi det er jo noget, der kommer. Altså, vi starter jo helt tilbage i gymnasietiden, eller tidligere endda i folkeskolen, ikke? Hvor jeg jo også, ud over at gå til spejder, og gå til dans, og til fodbold, AGF, tredje baby, Fredensvang, målmand. Ja. Situationen er den, at efter jeg er gået til fodbold i under lige et halvt år, ikke? Og der skal man jo tænke på, at dengang, der mødte man op til spisetiden. Ja. Og så blev der sådan set ikke rigtig snakket om, altså forældrene snakkede om noget, og vi børn, vi snakkede om noget andet eller et eller andet. Så på et tidspunkt, så har det slået min far, han har tænkt, gud forresten, nu har du gået til fodbold, hvad er det, et halvt år? Hvordan går det i grunden? Jo, siger det går da, det går da meget godt. Nå, hvad har I vundet? Fordi, jo, men det er jo, der er bare det vildt, at jeg er faktisk ikke rigtig kommet på hold endnu. Er du ikke kommet på hold endnu? Og så går han så ned til, længere ned ad vejen, der bor træneren. Så går han ned og banker på det og siger, min søn har gået til fodbold i et halvt år. Han har ikke kommet på hold endnu. Er han ikke kommet på hold endnu? Siger træneren så. Ind i fjatten, ikke? Og så kører vi ned, min far bagefter, i folkevognen, ned på træningsanlægget, ikke? Og så tager træneren en 20 skud på mål, ikke? Hvoraf, ja, det lyder som om jeg sidder og lyver på, men altså, jeg klarer i hvert fald de 10 af dem, ikke? Jo. Og så siger træneren, den dreng er på hold fra i morgen af. Og hvad vil jeg fortælle med det? Jeg vil da fortælle det med det, at man kan jo godt på et tidspunkt starte som målmand på tredje baby i GF, ja. Og så alligevel blive til noget. Ja. Og når du på det her tidspunkt, Steffen, den første plade, I laver, ja. Hedder Whatever Happened to the 60s. Yes. Hvorfor det? Hvorfor hedder den det? Det er fordi, der var en film, der hed Whatever Happened to Baby Jane Hudson, ja. Så vidt jeg husker. Som vi var meget, meget fascineret af det, og jeg ved ikke, om I kender det. Det var stadig, er det Hitchcock? Eller er det bare, det var i hvert fald ret skræmmende, ikke? Mm. Og så havde vi sådan en idé om, fordi den er lavet i 70'erne, og vi tænkte, hvad er det grunden, der sker? Der sker nogle bevægelser i sådan nogle strømninger i tiden, hvor vi var alt for unge til at være del af 60'erne og dens musik, men vi var fascineret af den alligevel. Mm. De kunne jo godt høre, at de havde gang i den. Mm. Så vi kom ligesom i efterdønningerne af det, vi hørte vores store søsternes lånte deres plader og hørte det der, ikke?
Og så den der energi, der var i 60'erne, den fadede på en eller anden måde ud i noget meget anderledes i 70'erne. Sådan på en eller anden måde lidt mere politisk rigid form for musik, hvor det var nogle ideologiske idéer bagved, hvis man kan sige det. Hvor 60'erne på en eller anden måde var sådan et fløve af vildskab og af drømme og fri udfoldelse og alt muligt. Så på en eller anden måde blev det overtaget af nogen, som ligesom ville have det ind i nogle kategorier og styre det, som det jo altid er. Der kommer altid nogen voksne og vil styre alt det sjove og styre det i en eller anden retning, fordi du skal det måske også passe på. Ikke? Og der skete det med, for det var det tidspunkt, jeg begyndte på universitetet, hvor den der meget dogmatiske videnskabsteoretiske overdel, den overtog hele sådan kampen om sendetiden. Mm. Og det synes vi på en eller anden måde var faktisk, det var ret trist, så vi lavede den, whatever happened. Og så det vil sige, at det, der i virkeligheden inspirerer jer, eller den mur, I spiller op af på det tidspunkt, er den mur, der ikke er der. Det er ikke 60'erne som blomstrende og som energisk. Alt det er allerede, altså toget er i virkeligheden allerede glidet af sporet. Det er det, I forholder jer til. Ja. I ser tilbage på det. Ja. Det er ikke jeres, det er jeres storesøskendes. Ja, men altså, det er jo den energi, som vi også nåede at blive en del af, fordi det kan man jo stadigvæk, altså også i dag, kan man jo stadigvæk låne lidt af den energi. Men altså, det var, vi kom lige efter slæbet af det, og synes, at på en eller anden måde tiden, den gik i en forkert retning, eller gik i en anden retning. Mm. Og musikalsk var det også sådan meget, der var sådan noget fusionsjazz, som var meget teknisk og meget, det var dygtigt. Og så var der sådan noget mere sådan klassisk rock-agtigt, som også var enormt kompliceret og tungt. Og sådan, hvis på en eller anden måde, så synes vi, at det var ting, der var ved at køre sporet. Og så uden i øvrigt at forholde os mere til det, så havde vi jo bare også nogle sange, som handlede om noget, som handlede om den tid, vi levede i. Ja, og den, altså det som I er en del af her, fordi det er jo ikke én bevægelse på det her tidspunkt. Nej. Det er I ikke heller jeres inspirationskilder. Der foregår flere ting på det her tidspunkt. Du har lige selv beskrevet det 70'erne på det her tidspunkt, og du siger egentlig også, altså når I på det tidspunkt ser på 60'erne, hvad er attraktivt, Steffen, ved det? Hvad er længselsfuldt ved det? Hvorfor taler musikken til jer? Jamen, det gør den jo af indlysende grunde, fordi man kan bare sætte Hendrix eller Doors på i dag, så kan man jo høre, at de har, eller Beatles for den skal støvne, så de har jo gang i et eller andet, som bare, altså, som jo nogle gange er, som vi jo så kommer til at opleve, fordi nu springer jeg nemlig behændigt fra 70'erne over i 80'erne, fordi det der i virkeligheden er vores hovedtema, det er jo, efter at have kæmpet lidt omkring det der, fordi vi synes også, det var lidt sjovt at spille fusionsjazz og spille noget af den der klassisk inspirerede rock, og sådan en symfonisk rock, tror jeg det hed, som var meget, sådan, meget sindrige opbygninger og lange orgelsoler og alt muligt sådan, langhåret. For det blev ret fedt, og der var ikke sindssygt mange, der gad høre på det. Det må vi så nok sige i serien. Det var så derfor, vi fik alle de andre, der ikke ville have. Men vi fik det kun én gang. De ringede aldrig. Nej, det gjorde de nu. Men det var så også fordi, at vi lige lad det ligge. Det, der var vores call, det var, at vi i slutningen af 70'erne efter er ligesom været lidt rodløse, faktisk, kan man sige, måske. Altså, jeg prøvede lidt af, der var ikke sådan nogle strømninger, vi ligesom kunne gå ind i, eller så skete der lige pludselig noget i England og i Tyskland, faktisk, med Kraftværk i Tyskland, og England med den New Wave og punkten og hele det der, ikke? Og som så stod igennem i Danmark med grupper som Sort Sol, som hed Sots dengang, og Cliché, og som ligesom på en eller anden måde ligesom sagde, det her, det skal være anderledes. Nu er det nok, ikke? Nu skal vi tage fat i, hvad det virkelig handler om. Nu skal vi beskrive verden på en ny måde, og væk med de der store, tunge, dystre og sindrige og på en eller anden måde i virkeligheden ret uvedkommende musikalske udfordringer. Lad os tage fat i noget. Lad os beskrive verden på en ny måde. Samtidig med var det jo så, som jeg tidligere sagde, sådan en politisk, nogle politisk dogmeagtige grupper og plader og musikgenre, som stod igennem der, hvor man meget entydigt sagde, hvad der var rigtigt og hvad der var forkert. Og vi synes simpelthen, at vi blev talt ned til i forhold til, hvordan verden var. Vi synes ikke, det var nok at sige, at væk med ejerlejligheder. Eller vi siger nej, nej, nej til ejerlejligheder. Og ja, fint nok. Altså, det var et sympatisk standpunkt, ved vi, den dag i dag. Ja. Men altså, nu kan du se, at de havde ret, men dengang tænkte du. Ja. Ja. Og nu går Røde Vildfred i aktion, ikke? Jo. Som de sang. Og jeg står op om morgenen, går hen på mit job, jeg laver noget.
formløn, og det, jeg laver, er mere værd, end det, jeg får. Hvordan skulle nogle mennesker ellers blive uden at lave noget? Og det var fint nok, for det var faktisk en af de bedre. Det var så også Jesper Jensen, der skrev de der tekster, ikke? Og Benny Holster, Anna Bivold, så vidt jeg husker, der skrev sangen. Det var faktisk ret klart og tydeligt en opfattelse af. Men, altså, men hele den der politiske musik, den blev også meget, meget låst, og meget, det var, hvad man skulle gøre noget på en bestemt måde. Og det er det eneste, man ikke skal gøre i musik, det er, at man skal ikke gøre noget på en bestemt måde. Sværtimod, hvis man gør noget på en bestemt måde, så er det allerede frosset. Så det knæk, der sker her, du siger, det sker med Kraftværk, det sker med Sots, det sker med Kliché. Det er jo også, altså på en gang er det jo en besynderlig blanding af noget, som er enormt seriøst og lødigt, hvis vi tager Kraftværk for eksempel, udstråler rationalitet og noget maskinelt, samtidig med, at der jo også er en kæmpe ironi i det på en eller anden måde. Ikke? Ja, men det er jo altså, det ironiske er jo på en eller anden måde underforstået, så det, altså, det er jo ikke en ironi, der på en eller anden måde anmaser sig også. Den ligger sådan i, altså det sidste tydeligste eksempel er jo folket og kun folket af drivkraften. I skabelsen af verdenshistorien. Værsgo. Hvad tænker du, da Kliché kommer? Jeg tænker bare, de vil ringe og spørge, om jeg vil være med. Ja. Det gjorde de så også. Ja. Så jeg havde 6 lykkelige måneder i Kliché, hvor jeg lærte en hel masse om. Hvad lærte du der? Jeg lærte, at det altid er forsangen, der bestemmer. Nej, det gav så undskyld, Lars. Nej, men det var faktisk... Vi fik faktisk meget rigtig venskabeligt. Vi var rigtig gode venner, faktisk. Og det var rigtig, rigtig fedt at spille, fordi de havde en holdning til, hvordan man så ud på scenen. De havde hvordan i det hele taget musikken, formen, udtrykket. Specielt, samlet set kan man sige udtrykket. Mm. Og vi andre, vi mødte jo bare op. Og så, det var sådan set lige meget. Hvis vi ville fortælle noget, så skulle folk bare høre musikken. Og vi skulle ikke forklare den. Men her havde de havde en idé om, de havde jo... De mødte jo op i rengøringsuniformer, ikke? Og neonlys var ligesom deres scenografi. Og så havde de der sange, som på en eller anden måde meget moderne tegnede tiden, uden at sige, det her er rigtigt, det her er forkert. Det er, hvor man ligesom overlod det til publikum, til lytterne, og selv at gå ind i og sige, hvad er det her? Er det ironi, eller er det en måde at se verden, en ny måde at se verden på? Og sådan opfattede jeg, det var en ny måde at se verden på. Følte du dig hjemme der? Det meget hjemme. Ja. Og altså, der havde... Nu ved jeg ikke, om det her bliver ikke optaget. Nej, men der var i hvert fald en type fra pladeselskabet, som sagde, at det var fedt, det her. Det var... Hugo og jeg, vi var den nye lander med karten, ikke? Og hvem var hvem, altså? Det var nemlig det. Vi ville begge to vælge sådan hænder. I dag vil jeg nok... jeg ved ikke, jeg har aldrig helt forstået, hvorfor Paul McCartney den grad ikke. Altså, fordi det er jo lidt ligesom Mick Jagger, altså, det er jo fandme dem, der holdt sammen på det lort, altså. Ja, ikke? Men du vil stadigvæk være John Lennon? Nej, jeg vil sådan set i virkeligheden ydmygst gerne være mig selv. Ja. Men dengang, der var det sådan lidt, det var også for sjov, altså, jeg tror begge to, altså, i den alder, eller når man er ung, så vil man gerne være den rebelske, ikke? Jo. Og Paul McCartney var den følsomme, og ham, der kunne skrive musik, ikke? Altså, det kunne Lennon også, men altså, Paul McCartney står jo for helt store Beatles-klassikere. Men rammer vi ikke på en eller anden måde noget utroligt centralt her i det, du siger nu? Fordi det efterstræbelsesværdige, det er jo også det, der er så centralt hos jer fra starten og hos dig, Steffen, er jo det der med, at der afhængig af, hvordan du kigger på uroen, er den hård eller blød, ikke? Fordi der er både det hårde udtryk, eller det afvisende udtryk, eller det, der ligesom reflekterer tidens hårdhed, tidens kulde, og samtidig så skal man bare altså dreje det en smule mere, og så ser man følsomheden. Ikke? Jo, det er jo der, det bliver rigtig spændende. Ikke? Så det er Lennon udenpå, og McCartney indeni? Det er godt set. Den kører jeg. Det er sgu jorden. Ja. Men det var altså, Lennon var jo også på McCartney indeni, omvendt. Så, og sådan er det jo, så tilværelsen så kompleks, ikke? Og igen, altså, nu vi snakker om Mick Jagger, hvad vi jo gjorde tidligere, af gode grunde, ja. Ved du. Ja, ja, ja. Altså, så igen, altså, så, altså, Mick Jagger og Keith Richards, altså, hvor Keith
på en eller anden måde jo løber med alt credit, fordi han er så, så rebelsk og ryger. Men altså for helvede, Mick Jagger holder jo sammen på det, skriver sangen, og så for at Mick Jagger møder op på arbejde en gang imellem. Mm. Altså, var det, du spurgte om? Ja, det var det, præcis det, jeg spurgte om. Ja. Og så kommer så, du, når du beskriver det, Steffen, siger du også, du ville, før ville du meget gerne ud af 70'erne og ind i 80'erne, ikke? Jo. Du var glad, var du glad, da 70'erne sluttede? Meget. Ekstremt meget. Ej, 80'erne, det var fantastisk, men det var fordi, altså igen, vi lavede det der, vi snakkede om 60'erne, og vi lavede, hvor det var happened to the 60's. Ja. Og man ved jo, når man går ind i en tid, altså her lige nu er der et eller andet, er der gang i et eller andet, der er en strømning, som vi kunne være en del af, og det var jo inden for musik, det var inden for film, det var inden for billedkunst. Der var jo simpelthen et nybrud i 80'erne der, som vi jo fuldstændig blev fascineret af, og blev opstuet af, og også prøvede at være med til at udforme og udvikle. Og den der fornemmelse af at være med i en tid, der bryder noget, bryder nogle nye veje, og fortæller en ny historie, eller fortæller en historie på en ny måde, det var helt magisk. Og det er altså... Jeg oplevede lidt faktisk, sagt på en anden måde, at dem, jeg har haft som lærer på universitetet i sin tid, mm. som var meget upfront i forhold til, hvordan vi skulle omstyre vores samfund. Altså, da de ligesom kom ud af den periode, og ind i han har sagt virkeligheden, så gik de jo fuldstændig ned. Ikke? Og jeg tror, Niels Skovsen, som siger sted, fordi han var jo en del af den, men han siger det som en meget stor kærlighed og ironi, siger han, Jeg er ikke egentlig utilfreds. Det er bare en bagskid, der varer siden 68. Mm. Og det tror jeg, det kan være faren ved at være en del af sådan en tid der, ikke? Som jeg ved for eksempel også, uden samling i øvrigt, så er Ulrik Thomsen jo også stadigvæk ligesom, det er måske ikke så meget mere, men altså han bliver stadigvæk ligesom identificeret med den der 80'er strømning, ikke? Og city slang og hele den, men fordi det er så stærk en ting at være en del af. Når man ser tilbage på det nu, og det er jo der igen tilbage til historien bag musikken bag historien, når man ser tilbage på det nu, så kan man jo se alt muligt kontinuitet mellem 70'erne og 80'erne. Ikke? Altså man kan se alt muligt stilistisk kontinuitet osv. Men det du beskriver, tror jeg, er meget rigtigt, også som jeg husker 80'erne, at man lukkede døren på 70'erne, man lukkede døren på det, der var. Og det i sig selv at nulstille, det i sig selv at gå efter det stringente og det strømlignede, og en eller anden form for at rydde brættet og starte med et blankt stykke papir, helst helt hvidt eller helt sort eller helt stålblankt, var i sig selv en rebelsk handling, ikke? Jo, fuldstændig. Men, altså, men det var først og fremmest følelsen af at være med til at skabe noget nyt. Mere end, altså, vi har sådan set lagt de der 70'er bag, og jeg tror egentlig aldrig, at det har ligget til os, eller heller ikke til 80'erne som sådan, sådan at være sådan hadefuld over for nogen eller noget. Altså, vi har bare brændende lyst til at beskrive verden på en ny måde. Den energi, den slår jo alt. Den slår også vrede og skuffelser og alt muligt. En skabende energi og lysten til at fortælle historien på en ny måde, eller bare fortælle historien, den overgår alt. Alle andre dårlige ting. Der er vel også på det tidspunkt, altså at de mennesker, som har, jeg nær sagt, overlevet 70'erne, ikke, af den gamle skole, ikke, du startede med at tale om Doors og Jimi Hendrix, ikke, og det er bestemt ikke dem alle sammen, der er, altså, er kommet så langt, ikke, det er Rolling Stones står endnu, der er andre, der, kan man sige, kommer ind i 80'erne. Da det sker, kan man sige, er der jo også et billede af, at nu bliver rockmusikken eller populærmusikken en institution, ikke? Altså, de behøver ikke alle sammen dø, når de er 27. Nu er det her på en eller anden måde blevet en del af møblemanget. Tænker I det også sådan på den måde? Jeg tror, at det har aldrig været meningen, at Rolling Stones skulle blive gamle. Altså. Det stod ikke planen med det. Nej. Altså, men, de gjorde, hvad de kunne for at undgå det, kan man sige. Ja, det gjorde det. De har ikke held med deres projekt. Nej. De blev gamle. Og altså, jeg vil stadigvæk sige, at den der koncert på Giant Stadium, altså, det er så også ved at være 15 år siden. Altså, det var... er jo helt fantastisk, og de bliver set for nylig også, at de står jo stadigvæk på trods af, de står jo stadigvæk op og spiller, og de spiller de der sange de er udødelige. Men på en eller anden måde, nej, men det har aldrig været meningen, at musikere eller at sangene på den måde skulle leve videre forever. Det stod ikke nu i manuskriptet, faktisk. Men altså, der er det jo sådan, at altså, hvem er det, der fortæller historien? Det er jo faktisk også. Så vi sidder jo faktisk med pinden i hånden og skriver historien, as we speak. Mm. Og derfor så har vi fået lov til at blive her
både os og Stones og alle de andre, fordi vi simpelthen ikke kan lade være. Man kan også være grov og sige, fordi vi ikke kan andet. Eller man kunne endnu gå og sige, fordi vi simpelthen ikke kan undvære det. Jeg har et spørgsmål, men før jeg stiller spørgsmålet, skal vi lige høre et minut af noget her. Spændende. Må jeg synge med? Det må jeg. Så. Det kan vi godt lige klappe af. Ja. Nå, men... Jeg tænker, man kan diskutere med hvilket nummer, altså med hvilket nummer I slår igennem, eller hvad der er signatur på en eller anden måde, men der er noget i det her, Steffen. Der er noget i det her nummer, der er noget i den måde, I bruger Admiralens Vise på. Der er noget i det her, også når vi hører liveudgaven her, hvor afstanden både i form og indhold til det, du beskrev før, som 70'erne med fusionsstærelsen og den progressive rock, altså det er så tydeligt et brud med det, ikke? Helt klart. Men altså det er faktisk virkelig sejt, at du endelig langt om længe hjælper mig med at finde det ord frem, der hedder progressiv rock. For det var nemlig det, jeg mente med den der klassiske spørgsmål rock. Det var det, man kaldte prog rock, og meget, det var også meget tysk i det. Ja. Ikke for at sige noget dårligt om det. Men for at vende tilbage til det andet, så jo, men det her, det er jo ikke, hvad skal man sige... Det er jo mere sådan sange som Fantastisk Toyota og Ibrane for Cairo og SOBP, Bluff og Chevron, helt utroligt benzin, starter bilen op med det. Det er mere de der sange, som egentlig bliver, hvad skal man sige, vores indgang til 80'erne. Altså her er vi oppe i 83, og det bliver så det, på en eller anden mærkelig måde, så det der bliver vores gennembrud, kan man sige, sådan kommercielt set og i forhold til at finde et publikum, der bliver lige præcis den sang. Men den er ikke sådan helt repræsentativ for den følelse og den bølge, vi synes, vi var en del af. Det var det rigtig hurtige, enkle, og så det korte, klare, tydelige ikke-budskab. Men når det bliver en af gennembrud, Steffen, så kan det forklaringen jo være, at det smadrer ind i den seriøsitet, ikke? Altså jo. Det her, det er også en, i forhold til udtrykket her, det er et stykke operette, som er kombineret op med denne her, sådan, altså falkoagtige 80'er lyd i virkeligheden, ja. på et tidspunkt, hvor det her er et, altså hvor I er forud for tiden, ikke? Jo. Altså i det her udtryk. Ja. Det er rigtigt, men jeg tror, at altså det der jo er i det, det er jo, at vi har jo ikke kun holdt det nede hos sangskriveren, hans gode humør. Det har været utrolig svært at knække det gennem siderne. Men er det ikke en nøgle her, at det her det er så legende? Ja. Der er et element af leg i det her, ja. Som kan forklare, hvorfor det er det her, der er som man ser i Eldorado med Jørgen Mylius og Singerhold. Det var faktisk også lige præcis Jørgen Mylius og Eldorado, der opdagede den her sang og inviterede os ind for i det eneste tv-program, der var på det her tidspunkt. Ja. Som handler om musik, og hvilket gjorde, at alle i hele kongeriget så det. Og, men de kunne lige så godt have set det og ikke kunne lide det. Men de så det og kunne lide det. Og det blev så et vendepunkt for os, fordi det gav os også vores publikum mulighed for at høre noget andet, vi lavede. Og sådan er det jo tit, at sådan er, synes jeg faktisk, meget af det, vi laver, det er også et forsøg på at udfordre os selv, men også udfordre et publikum, hvilket jeg vil give et eksempel på, hvis du på et tidspunkt, hvad jeg ved af planen, vil spørge mig om, har du et nummer, vi skal høre, eller et eller andet? Og rent tilfældigt, Steffen, ja. Har du et nummer? Nej, men altså, der er vi kommet op i 90'erne, men altså... Men, det går stærkt, synes jeg, pludselig. Ja, ja. Men det er jo mere, altså, sangen er fra 90'erne, men altså, det jeg vil sige er, at vi jo, altså, vi går jo efter... benhårdt og skrive den ultimative popsang hver gang. Ja. Og i det omfang, hvor det stikker af, og hvor det, vi kan se, at det her bliver aldrig den ultimative popsang, men det er en god sang. Mm-hmm. Den vil noget andet, den kan noget andet. Så har vi sådan det, haft gennem alle samtlige 42, 43, 44 år en fantastisk tillid til vores publikum om, at de vil følge os, også når vi gør noget, som vi ikke plejer at gøre, eller som måske ikke lige er det næste pop-hit, eller det næste, man kan bruge på dansegulvet. Fordi de har, jeg tror, de tænker, hvis de kan lave de der sange, som Badu og Ure, så kan,
så kan vi godt lige også lytte til, når de laver noget, der er lidt mærkeligt. Og det, på den måde har vi ligesom langsomt, men sikkert fået vundet hævd på at kunne lave noget, der er lidt mærkeligt en gang imellem. Så hvad skal vi høre? Jamen, vi skal faktisk høre noget af den der Hunden over Jakobshavn, som er produceret af Greg Walls, og som er det måske det mest mærkelige, uforklarlige stykke musik, vi nogensinde har lavet. Udover nogle af de andre ting, der er, som også er virkelig weird. Men der, hvor vi bare sidder i vores baghus i Sjælland, så sidder bare fire drenge, som for længst burde være blevet voksne, sidder og leger i en uge om at lave den der skide sang, og får alle mulige ind, når de skal lave et eller andet mærkeligt. Vi havde på et tidspunkt, det bare for at nævne et andet eksempel, en, der skulle spille banjo. Og det, dengang, så var det jo virkelig svært, og for dem kunne man ikke bare lige sådan klikke ind et eller andet sted. Man skulle faktisk på en eller anden måde rekrutere en banjo. Så fandt vi ud af, at den der banjo-spiller, at alle hader jo banjo-spillere et eller andet sted. Og hvis vi skal være helt ærlige. Selv banjo-spillere? Ja, selv banjo-spillere, ja. Så vi tænkte, at midt i den der banjo, han skal skydes. Lad os høre en gang. Nej, det er ikke det er den nu. Men der, i den sang, som ikke er den, vi skal høre nu, der spiller han så... Så bliver han så ramt der. Og så skulle vi så bruge flere timer på at rekonstruere, hvordan det lyder, når banjo-strengen springer. Nå, men i hvert fald bare for at sige, at den der leg og den der... Den tror jeg bare, at vi har stået afsted med, fordi at vi har lavet en kontrakt med vores publikum om, at det må vi gerne, hvis også vi laver noget, som de gider høre. Og det her, det tror jeg, at mange af dem, som kan lide vores musik, de er også har nu godtaget den, vi skal høre nu her. Så hvis popmusikernes vise er det ene yderpunkt, ja, og den start, vi lige live version, det, hvis det er det ene yderpunkt, så er det her det andet? Ja. Alright. Det er allerede nu. Hun lover Jakobshavn, mine damer og herrer. Yeah. Og men du vil gerne sige, at det vilde er, at der, det her det er lavet, der er ikke indtaget noget, der overhovedet minder om en eller anden form for hallucinerende stof. Og det er simpelthen, det er ingen undskyldning. Ikke engang det er en undskyldning, hej. Nej. Nu siger du før, hvis man har lavet bag dukket ruder, ja, eller lanternen, eller alt ville, hvad hun ville bare danse, så kan man i virkeligheden, altså så har man meget til gode i banken. Ja, men det er også fordi, at vi jo vokser op i en skole, som var fuldstændig uden sammenligning altså med Beatles, som jo på en eller anden måde indførte den regel. Mm. Det er jo ikke noget, vi har fundet på. Altså, de kunne lave Obladi, Oblada er fint nok, men altså, det blev først rigtig spændende med A Day in the Life og Helter Skelter og nogle af de der ting. Altså, det er altså, fint, at med de andre også, og Yesterday, super fint. Men altså, det er der, hvor de ligesom går ud af deres comfortzone og vores comfortzone, og tager os med et eller andet sted hen, vi slet ikke vidste eksisterede. Det er der, man på en eller anden måde finder sit publikum, synes jeg. Men når du sidder og arbejder, og du sidder og skriver, ikke? Og det er stort set altid, at du kommer med sangen. Jeg kommer med skitsen, og så går vi videre og laver demo af det, så kommer den producer og laver det helt om. Og når du, hvor klar er du i processen over, Steffen, hvornår det er det ene, og hvornår det er det andet? Fordi nu får du det til at lyde som om, at der er to meget klare kasser. Den, der kommunikerer lidt og enkelt og sådan følelsesmæssigt intuitivt, og så den anden kasse. Er det nødvendigvis sådan, det er? Nej, det er det ikke. Altså, fordi så de første kærester startede jo egentlig som ballade. Og så fik vi, så kom så i hænderne på Thomas Troelsen, som dengang var 22 år eller et eller andet, og kom fra Skive. Ja. Og havde sit eget band, og sagde, og han havde dogme, som I skal lyde, ligesom TV2 skal lyde. Så han, okay. Ja. Altså, hvis coming for you, it means a lot, sir. Han var 22 år, ikke? Jo. Så stod han og siger det til, vi var allerede dengang legenden, ikke? Jo. Allerede dengang. Nej. Men står han og siger det, og så, okay, be my guest, ikke? Og så siger han, det der skal op i et helt andet tempo, og så... kan du godt lige stramme den tekst lidt op. Og så lavede han så faktisk de første kærester, som på en eller anden måde jo gav os 10 år mere, ikke? Fordi den
så det er lidt tit sådan med... Mere end 10 år, kan man sige, ikke? Jo, jo. Men i hvert fald, så gjorde han det, og det, så kunne man jo bare høre, at i den der sang, det var jo en decideret popsang, ikke? Som på en eller anden måde, jeg ved ikke, hvad den... jeg ved heldigvis ikke, hvordan den er blevet til, eller jeg ved ikke, hvor det kommer fra, de der sange. Men nogle gange, så... nu sidder jeg og skriver nye sange, nu kan jeg se, den her, den kan eddermame komme til at flytte noget luft på tid, hvis den bliver lavet rigtigt. Ikke? Mm. Og nogle gange, så bliver det et samarbejde med bandet og med produceren, der kan man høre, at vi tager den her retning. Jo, men er der ikke noget med det her, altså Thomas Helmi, ikke? Du kender ham den unge der, han siger det der med, at når en sang bliver rigtig stor, ikke? Ja. Nu hvor du har brændt mig af, så er det et træ, man kan stille sig i læ under, ikke? Ja. Man dybest set Klaas Antonsen, hans trommeslager, beskriver, at når de spiller den, så behøver de bare at slå takten an, og så kan man vende mikrofonen, og så synger publikum den. Ja. Men sandheden er vel den, Steffen, at det er ikke i det øjeblik, at hittet er der, eller at den følelsesmæssige kontakt er der, jeg troede, vi skulle være i de første kasterbogen, så forekommer det enkelt, men det er det vel ikke, når du laver det. Vejen til det er vel ikke enkelt. Nej, men nogle gange, det er tit sådan, at de sange, der bliver brugt mest tid på, også ikke nødvendigvis kommer ud som de bedste. Der skal i tilgang til det, skal den lethed skal komme, og det mærkelige er, at jeg kan så og være på vej ud af døren, og så kan jeg se, at gitaren står derhen. Kan jeg lige nå at sætte benet op på den der ølkasse, hvor der står vinyler i, og lige gribe den, og bare lige stå en anden, bare lige sådan lyst til, lige inden jeg skal nå et eller andet, bare lige røre ved den guitar der, ikke? Ja. Og så, what? Så kommer der fandme en sang. Altså, og den der, og den sang, det er jo sket her for 14 dage, eller jeg ved bare, den sang, den kan blive rigtig god, hvis vi er heldige, og alting flasker sig. Og det, den der lethed, den der lejende, den der, hvor kommer det fra, agtige, det er der, det er en god sang, ikke? Og så kommer jo alt, selvfølgelig alt arbejdet, så kommer alt, så skal det jo være en tekst, der på en eller anden måde matcher melodien, og den skal også være god, og det, alt det der, det var slet ikke, det kan man sikkert lige uden, men selve anslaget. Det skal komme fuldstændig ud af ingenting. Men når du beskriver det der nu, når du siger den der umiddelbarhed, eller den der tanke om at sige, jeg skal egentlig noget andet, den frihed, der ligger for dig i at gå over og tage gitaren, som du har altså haft altid, ja. Og alligevel finde også nu noget nyt eller noget andet. Ja. Det er en sjældent ting at have. Det er et sjældent privileg at have, tror jeg. Nej, det er et vilkår at have, altså, fordi det, jeg ved jo godt, at der kommer en proces, hvor jeg skal sidde og ligesom alle andre normale mennesker og udføre et eller andet arbejde, som er et arbejde, eller som kræver, at man er ordentligt og møder til tiden og får noget fra hånden. Men altså den anden dimension, den kan jo godt misunde, at andre mennesker måske ikke har i samme grad, fordi det er en kæmpe stor frihed. Jeg har lige læst et interview med nogen, et nyt band, som jeg synes er ret spændende, nogen, der hedder Prisma, som er på, jeg tror de er på vej, det kan jeg godt forestille, det er godt håb, hvor de siger, at den der fantastiske glæde, når på en eller anden måde, når akkorderne ligesom låser fast, eller ligesom klikker ind i hinanden, at det, man kan høre den her akkord over den, wow, altså det jo ikke behøver ikke være den dybe talang, det er bare det, det ligesom, og det passer oven i købet med, når man så afslutter omkødet, så passer man kan starte i A-stykket, det passer tonalt, og den der helt umiddelbare glæde over noget fungerer og virker, og det klikker sammen, det er svært at hamle op med. Jeg har jo haft fornøjelsen af at arbejde ved Aarhus Kommunes Vejvæsen. Det er jo lidt samme fornemmelse, når man ligesom lagde flisen og den blev liggende. Ja. Og den ikke ligesom lå sådan der, ikke? Så apropos fliser, der bliver liggende. Her kommer de første kaster på hunden. Når vi hører det her nu, hører du så, hvordan den skulle have lyttet, før Thomas Troelsen fik fat i den? Nej, men jeg siger, uanset hvad, og med alt respekt for altså, så var det en sang, også i den anden version. Men det var ikke, jeg tror ikke, det var blevet sådan et hit, som den er blevet. Hvor meget langsommere gik den? Undskyld? Hvor meget langsommere gik den? Jamen, det er meget. Altså, det var lidt, det er svært at sige. Men det var lidt en ballade, sådan, ja. Så. Den kommer vi lige af. Ja. Vi er... Jeg synes... Clemen, jeg beundrer din
udfætningsteknik. Ja, det er sådan, vi gør nu. Hvad hedder det? John Lennon sagde i gang, apropos John Lennon, han sagde en gang, når man skriver en sangtekst, så skal det være, som hvis man taler til en ven. Ja. Ikke? Altså, man skal henvende sig i det toneleje her. Når man ser på den her tekst, Steffen, og den, nu talte du om det der med fliserne, der passer sammen før, ikke? Altså, den, ham, der synger denne her sang, når han gentager det her, jeg troede, vi skulle være i de første kærester på månen, han vender tilbage til det et øjeblik efter, ikke? Altså, hvad er det, den kombination af teksten, den kombination af teksten og melodilinjen, der på en eller anden måde bliver større end summen af delene? Ja. Hvad er det med det? Jamen, det er jo der, altså hvis der overhovedet er noget magisk i det her, så er det jo der, det opstår, fordi det kan jo ikke vide, når jeg går i gang. Altså, man har jo aldrig nogensinde vide, hvor vi skal hen. Når man, nej. Det kan jeg i hvert fald ikke finde ud af. Altså, jeg skal starte med en idé, og så skal den undervejs i den proces, så skal der udfolde sig et eller andet, som er større. Og hvad er den første idé her? Den første kæreste på morgenen. Okay, det er titlen. Ja, det er simpelthen, hvor den kommer fra. Ikke? Der har været mange teorier, og det er også fint nok, men jeg tror, at den der bare kommet, og så tænkte, det må være en eller anden, og så tror jeg, at måske har der ligget en grundtanke om, at en erkendelse af, at uanset hvad der sker, så mødes man til sidst, på den sidste skole. Ikke? Altså, der falder tingene sammen i hak, og man når til en eller anden større forståelse af sig selv og sit liv, og måske de mennesker, man har elsket. Mm. Det, den har ligget som en eller anden snor i det. Men altså, det skal jo også være poesi. Det skal jo ikke være... det er jo let nok at sidde her bagefter og sige, det er det, der er. Men det, du skal derhen via sproget og via følelsen og stemningen. Om et øjeblik, og nu vi nærmer os også, vi læner os op af pausen, men om et øjeblik, så er der spørgsmål, så I må endelig markere og række hånden op. I får også chancen til sidst. Men før vi åbner for et enkelt eller to af dem, skal jeg lige spørge, når du nu lytter, når vi sidder og bladrer i sangene her på den her måde, der vil være nogen for hvem, at det er dig, der fortæller, kan du sige, en føljeton over mange år, eller det er ligesom, at kapitler er den samme, eller det er det samme par, eller det er den samme skæbne, eller det er den samme historie. Hvordan lyder det i dine ører, når du hører det nu? Hører du dig selv synge? Hører du sangene udefra? Ser du dem som et fiktivt univers, at det er den samme figur? Hvilken oplevelse har du? Skifter det? Ja, faktisk, hvis jeg må sige det, et meget godt spørgsmål. Og det... Jeg tror, det er det hele. Altså, fordi det er, altså, nogle sange ser man også, for eksempel popmusikeren, ikke? For lige at tage den. Den ser jeg på flere måder. Jeg ser den der, vores pladeskabsdirektør, der kommer stormen og siger, vi sælger copies, som man siger i København. Ikke? Jo. Drenge, de stod over disken, vi sælger copies. Der ser jeg, det er den situation, der kommer ind til receptionen der på pladen. Og jeg ser også bandet, samtidig med at synger den, eller til stede i nuet med at høre sang, eller spiller sang, så ser jeg også bandet holde lydprøve i Tivoli i København, sådan en formiddag, før Tivoli rigtig åbner, og hvordan alle går rundt ligesom at lave deres job, og de skal åbne skydeteltet over, og de skal have gang i, du ved noget. Og så lige, når de går over pladsen, så laver de lige sådan en lille chassé der, til musikken der. Ikke? Og så ser jeg et band, som spiller sammen til en lydprøve, en trommeslager, der tæller ind, og så spiller vi bare pissegodt. Den følelse får jeg, når jeg hører for eksempel popmusikeren, men den der følelse af, hey, det er sgu et band, der kan gå ind, og så er der en, der kan tælle for, og så kan vi udføre et eller andet, som simpelthen bare er i orden. Det er ikke, vi er ikke verdens bedste, overhovedet ikke, men det virker, og det er i orden, og vi spiller sammen, og det sidder bare, som det skal. Man har fornemmelsen af på det tidspunkt, nu talte du før om Eldorado, ikke? Altså nu træder I ind på scenen på en eller anden måde, man har fornemmelsen af også med jeres visuelle udtryk på det her tidspunkt, at I ligesom har fået øje på jer selv. Altså, når man ser musikvideoerne og pladekoverne og så videre, der er rigtige mænd, gider ikke køre mere brød og så videre. Det er som om, I får øje på jer selv, og det er også som om, at I ser jer selv som nogle figurer eller personer, der kan sættes til at udføre forskellige opgaver. I er ikke i rengøringsdragterne, som kliché var. Nej. Det er en anden form for uniformering. Ja, helt klart. Men det er simpelthen, fordi det er den hårde skole, klichéskolen, hvor jeg lærte det, at det kan ikke nytte noget, man møder op med alt, hvad man har med hjemmefra i bagagen af uløste problemer. Og, altså, i det øjeblik, du kommer ind, så er du et band, du kommer ind i omkring, eller kommer ind i, og skal spille, eller inden du skal spille, så tager vi det tøj på, som vi er blevet enige om, vi skal have på. Og så i den omklædningsproces, der går du ind, og så bliver du en del af noget andet. Du bliver en del af et band, og så lægger du alt det andet bag dig.
og så koncentrere dig om at leve og spille og være i de sange, som du skal spille for et publikum. Og det er meget enkelt og praktisk, fordi i den proces der bliver du simpelthen, der har du lært at kaste det der væk. Fordi det er vejvæsenet, der kommer? Det er simpelthen vejvæsenet, der kommer. Der skal lægges fliser? Der skal lægges asfalt og indkørsel. Ja, der var faktisk en historie der med vejvæsenet, fordi vi gik jo deroppe på Girsings Allé, og så på det her tidspunkt var der tilknyttet en type, som hedder Dr. Ole. Fordi han var søn af doktoren i Holme. Men han var altså virkelig forviderekommende, fordi han havde også heste på vedløbsbanen. Og det er jo datidens svar på Pusher, han havde sagt. Det var, vedløbsbanen var et miljø, hvor der foregik ting. Mm-hmm. Og der blev spillet, og der blev drukket, og der blev, ja. Men han var også vognmand, og han kom så med det der asfalt der, som vi skulle lægge. Mm-hmm. Og så ud for Girsings Allé nummer 17, der kommer så her et eller andet, som var tysklærer på Marsilsborg Gymnasium, som var en lille spinkelmand, når han var hjemme, men på gymnasiet var han en stor mand. Mm-hmm. Og meget striks, mildestalt og meget tysk, ikke? Og der ved den, som ikke havde kun verberne. Ja, eller det er de deres ordentlige videoer. Kendte du ikke der akustiv, der vidste du virkelig dum. Og så videre, så videre. The whole world's gonna speak German again, som bekendt, ikke? Kun spørg for en tid, ja. Kæft, du har forberedt dig, mand. Damn it. Nej, og så kommer han ud der, og så siger han, nu det der, han står så triver lidt, det der asfalt der, skulle der blive noget sjovt, kunne så lige lægge det ned af min indkørsel? Så gik der doktor ud på ham. Ja, så giver han boss med det der blik, der siger, der er øl i farvandet. Ikke? Kan vi det, drenge, kan vi det? Ja, det kan vi godt. Det kan vi godt, siger han så. Så da vi er ved at være færdige, han skal til det, så kommer han ud igen, trippen ud der, så siger han, nu er det vel sort. Om det er sort, det er møgbeskidt, siger han så. han farer jo op om det her tyskland. Han har aldrig blevet talt til på den måde. Så. Nej. Men hvordan kom vi derhen? Ja, det spørgsmål kan man godt stille, ikke? Hvad hedder det? Du siger, det er vejvæsenet, der møder ind på arbejde. Ja, det er hvad er, du sagde før, Steffen, at man, det kan ikke nytte noget, man møder ind til koncerten med alt det, man har med hjemmefra. Nej, det dur ikke. Hvad er det, du hænger i garderoben så, når du tager læderjakken på og den store t-shirt? Altså, jamen, det er jo sådan noget som, altså, hvorfor skal jeg nu upgrade igen på Spotify, og hvorfor skal jeg den der parkeringsapp, og hvorfor skal jeg, altså, du, alle de der ting, og hvad sker der i det hele taget, det, alle de problemer, man kan have i en daglig praksis, ikke? Det kan jo ikke nytte noget, man står og tænker på det, når man skal krænge sin sjæl ud og give sig hen og blive formidlet en eller anden oplevelse, en følelse, en stemning, så skal man være til stede i den. Og det er meget enkelt greb, og men det virker, og vi har gjort det altid, og ja. Tror du også at du får adgang til nogle ressourcer, eller du får adgang til at bruge dig selv på en måde, eller sætte dig selv fri i situationen, så som du ville have sværere ved, hvis du følte, at du var mere privat? Jamen, der er egentlig ikke rigtig nogen der er egentlig ikke rigtig noget skel. Altså, lige nu sidder jeg også her på en eller anden måde privat, ikke? Og jeg skal jo sidde og fortælle noget, som nogen måske, eller I måske kan bruge til noget. Der bliver man jo nødt til at også give noget af sig selv, eller give alt af sig selv. Men er der ikke også det, altså i det øjeblik, at I har stillet jer selv op som tændsoldater her, eller som vejmænd der, ikke, vejvæsenet der, i jeres uniformer, og I så begynder at sige, okay, men den her, vi kunne gøre det, vi kunne være i Råbjerg Mile, vi kunne sådan og sådan, der kunne ske det og det med de her folk, der kunne være en dejlig torsdag, de kunne gå i en kornmark, og de kunne det. I det øjeblik, at I gør det, så har det jo også en påvirkning den anden vej, ikke? Altså, det forandrer også, hvem I er. Altså, det er jo gensidigt, ikke? Det, der foregår på scenen, og det, der foregår af scenen, ikke? Det er rigtigt. Men altså, det er jo, det hele går sammen, det mødes jo et eller andet sted til sidst, eller hele tiden, eller undervejs. Mm. Men man skal jo gå adskille tingene fra hinanden i de enkelte processer, ikke? Men altså, samlet set at der er jo ikke en af os, der opfører sig anderledes på scenen, end vi gør. Altså, der er jo ikke noget der. Altså, det kan vi ikke. Vi er ikke gode nok til det. Så vi går op, og dem vi er, vi har bare ikke taget alle de der daglige problem, de har jo ikke hjemme på en scene. Og man står heller ikke på scenen og siger, undskyld, det blev lidt sent i går, jeg har lidt ondt i halsen. Altså, det går ikke. Altså, det vil man ikke høre Keith Richards sige til det, nej. Du siger.
Jeg ved det ikke, nej. Alright, lad os tage et spørgsmål eller to, før vi går til pausen. Øj, der er nogen, der markerer allerede, og der kommer en mikrofon foran her. Og hvis I lige rejser jer op en gang, og så vi klapper lige alle, der stiller spørgsmål, før de gør det. Værsgo. Vi får rejst op en gang. Rejst op, så vi kan se. Jeg sidder herovre. Skal jeg gå derovre? Ja, nej, bare rejst op, hvor du står. Nå, okay, ja. Fordi, hej. Kan I se? Yes. Jeg hedder Per, kommer ind fra København. Og mit spørgsmål går til Steffen der med de første kærester om måneden. Fordi da jeg hørte den, så kiggede jeg op. Tænkte, det passer nok meget godt, ungdomlighed. Indtil min gode veninde, som kommer fra Christiansø, sagde, da jeg var besøg derovre, det er det sted, han synger om, som jo er spillestedet på Christiansø. Og hvor I er, er det ikke en gang om året, hvor I har en koncert for 50 mennesker? Jo. Så når du siger, du ved ikke, hvordan teksten eller hvordan ideen kom for de første kærester om måneden. Med månen har du... Er du ikke også fra Christiansø eller Bornholm oprindeligt? Der er jo, lidt, du har et andet. Dybest set, så tror jeg faktisk, at vi alle sammen, når der kommer et stykke, er fra Christiansø. De har nogle utrolig stærke gener derovre. Nej, det er jeg nu ikke, men altså, vi er kommet der meget, og det er jo, altså, det er jo lang historie med Bornholm og os og Christiansø. Og det er blevet en del af historien med de første kærester, fordi der var John og Anne-Marie, som måske mødte hinanden på månen. Og så er det blevet en del, og de danser altid. De skal danse hver gang, vi spiller derovre til en bestemt slags dans, de bliver ude for. Det er også videre. Så derfor så er det blevet en del af historien, at det handler om dem. Men altså, det er, som sagt, den sang har flere fædre eller mødre, eller fædre og mødre. Alright, der var et spørgsmål her. Skal mikrofonen over? Og vi klapper lige igen i den her. Værsgo. Ja. Jeg var bare nysgerrig med indsyn til noget med din sangskrivning der. Har det ændret sig, den måde du griber dig an på igennem tiden? Og hvilken rolle har gruppen og produceren eventuelt? Nej, jeg synes egentlig ikke, det har ændret sig. Altså, det, jeg synes måske heller ikke, det er blevet sværere. Men der sker nogle skred undervejs i hele det, hvad skal man sige, den verden, vi er en del af. Som gør, at for eksempel, nu vi tidligere snakkede om 100 år i Jakobshavn, så er det jo en sang, som, altså, hvis man i dag, der lægger man jo enkelte numre ud, og så kan det være, at man til sidst laver et album. Sådan foregår det tit i hvert fald. Ikke? Og den der 100 år i Jakobshavn, vi jo aldrig have en chance i dag, hvis den blev lagt ud som et enkelt nummer, fordi hvad skulle man med det? Og derfor så bliver sangskrivning, den, vi er rundet af en idé om, at man skal lave et album, som så ligesom beskriver forskellige sider af, hvordan ser livet ud lige nu. Mm. Og det gør det lidt, man skal manøvrere på en anden måde nu i dag. Og, men vi har før gennemgået teknologiske forandringer i det her band. Vi har aldrig været bange for det. Så vi er heller ikke bange for de nye formater. Og vores trommeslager Svend, som tidligere var god til at holde regnskaberne og holde styr på det hele, er blevet rigtig god til de sociale medier, så vi er meget aktive, eller han er meget aktiv på vores vegne. Så derfor, men sangskriven har ændret karakter. Og lad os lige gå ud, og med op, går vi til pausen, men lad mig lige, nu siger du det der med, at pladerne skal helst reflektere den tid, vi er i på en eller anden måde. Mm. Lever vi nu, Steffen, vi talte om det, før vi gik på også, altså, når man spørger, og det sådan set, synes jeg i øjeblikket lige meget, man spørger ældre mennesker, eller man spørger unge mennesker, eller man spørger dem, der bor i de store byer, eller man spørger dem, der bor udenfor. Der er en ængstlighed, synes jeg, i tiden, som er ny. Ja. Og så bliver det næste spørgsmål jo, jamen er det så grundlæggende anderledes? Altså er vi på en eller anden måde i et mere usikkert sted, end vi har været? Fordi vi har jo koketeret med altid, at det aldrig var gået stærkere, og det aldrig havde været mere komplekst, og det aldrig havde været... Og så er det alligevel som om, at når vi nu ser tilbage på nogle årtier, så tænker vi, at de var da meget stilfærdige sammenlignet med det, vi oplever nu. Ja, men det er, Clemen, der åbner du en ladeport ind til en by, en serie af spørgsmål, som vil jo kræve helt andre hjerner end min at svare på. Men altså, det skal du ikke tage, som om det er et meget stort spørgsmål. Og det er et meget vigtigt spørgsmål. Jeg tror, at du har fuldstændig ret. Altså, vi er... Det har jeg ofte jo. Det har du som regel, ja. Og det er jo det gode ved det. Enten har jeg helt ret, eller også har jeg fuldstændig ret. Ikke? Der er de to muligheder. Nej, men dengang vi i kommunen, der var der en situation. Ja. Nej, men det jeg vil sige er, at
Jeg går nemlig lidt omkring lige nu, fordi jeg er ved at skrive sange og sådan noget, og, men jeg har også meget, har mange samtaler med alle mulige mennesker på min vej, og vi har lavet nogle rigtig spændende ting med orkestret og kommet ud i nogle sammenhæng her for nylig. Så der er mange samtaler i den her tid, og mange af de unge musikere, vi spiller med, er optaget nogle ting i forhold til deres børn, og deres helt små børn, og de, hvordan man bruger sociale medier i skolen, og helt efter, og lige nu, der opfatter bare verden som en verden, der mere end nogensinde har brug for, at der er nogle sangskriver, der træder karakter og fortæller vores allesammens historie, og gerne med en idé om, hvordan kan vi gribe det her an. Og så er vi lidt tilbage til hvor cirklen startede, fordi du startede for en time siden, Steffen, med at beskrive, hvordan din tilværelse så ud, hvordan du kom ind i verden, kan man sige, ikke? Jo. Fra avisruten, som var nødvendig, fordi hvis man ville være... Klim, jeg tror, vi skal op og slidt de første, der er begyndt at gå. Berømt? Nej, jeg tror det. Vi bare for at holde fast i den, med, hvor du siger, den måde, Steffen, med avisruten, og den måde at komme til sted i verden på. Er det sentimentalt at tro, at man kunne få det igen? Er det sentimentalt at forestille sig, at man kunne lukke ned for noget af den støj, eller for nogen af de spejlinger, der hele tiden kommer imod os? Nej, men der er ikke andre muligheder. Det er simpelthen, det er ikke bare noget, man skal forestille. Det er den vej, det går. Og man kan se det nu, altså, mens vi taler. Det sidste, jeg hørte på vej herovre, det er gaming disorder. Ikke? Det er den nye diagnose. Ikke? Altså, der har lige været en ny i går. Nu er der en ny i dag, som hedder gaming disorder. Ikke? Og vi ved, at hvordan det er blevet tema nu, endelig, langt om længe, overhovedet, i skolerne, hvor meget man må have mobiltelefoner og iPads i brug. Og sådan. Altså, jeg tænker, hvad? Hvorfor er det ikke sket for? Altså, og selvfølgelig skal det reguleres, selvfølgelig skal der tages hånd om det, selvfølgelig skal vi... Det er lidt ligesom forældre, der er bange for deres børn. Hvad skal der sige fra? Og det har man altid skulle... Man skal også sige fra i forhold til de mennesker, man holder af. Så man holder af dem, så skal man sige fra, når de går over stregen. Og lige nu bliver der gået over stregen så mange steder. Vi er nødt til at træde karakter som mennesker og voksne og sige, nu tager vi lige og får styr på de her ting. Hvad bruger vi den til? Hvordan skal de bruges? Vi laver nogle regler. Simpelthen. Og der vil jeg gerne citere Pantani, den berømte cykelrytter, som var elsket og lille mand, men meget god cykelrytter, indtil han selvfølgelig, ligesom alle de andre, blev taget for doping. Men inden da blev han citeret for, hvordan det kunne lade sig gøre, at han simpelthen bare vandt de der løb, så lidt som ingenting. Og så sagde han, og det lyder bedst på italiensk, men det er faktisk ikke engang løbet, så sagde han, regolare. Og det tror jeg lige præcis er hemmeligheden i det. Regolare. Og det tror jeg, det er det, vi skal ind i nu. Som betyder på dansk? Regulere. Disponere, vil jeg sige. Altså det, jeg tror, han siger, disponere kræften, disponere energien, disponere og du siger, det er ressourcerne. Ikke, du siger, det er ikke til diskussion. Altså pendulet er kommet så langt ud, som det kan. Ja. Og det er jo gået op for os nu, med, som vi også lige nåede at runde med AI. Ikke? Jo. Nu er det simpelthen, det er babelstårnet nu, ikke? Så nu, ja, der har været babelstårnet før i tiden, ved vi. Men det her, det er det, the real thing. Så det er Guds vilje på formen. Så med den opfordring, ja, går vi til pause. Går vi til pause. Ja. Steffen Brandt, mine damer og herrer. Ja. For dem, for hvem, pausen allerede er et bredt ocean, kan man sige, sendte Steffen os jo ud i virkeligheden beroliget, kan man sige, til pausen, ikke? Er det ikke rigtigt? Jo, jeg synes, jeg er et glimt af håb og optimisme. Ja. Et kort glimt, men det var der. Ja. Og du siger i virkeligheden, når det gælder de sociale medier, og når det gælder det her, de unge musikere, I arbejder med nu, siger du, så siger du, pendulet er nødt til at svinge tilbage. Vi kan ikke, der sker noget nu. Ja, vi er nødt til at træde karakter og tage ansvar. Det er ikke altid det sjoveste, men enhver ved, at nu kan jeg mærke, at jeg begynder at øse. Men enhver ved, at det er skridtet hen imod ansvaret, der er det værste. Selve ansvaret er jo i grunden ikke så slemt. Når først man er under ansvarets tunge å, siger du, så er det ikke så slemt. Nej, så virker det på en eller anden måde også inspirerende. Og det grænser meget fint op til friheden, synes jeg. Nu kommer der et rigtig godt spørgsmål. Ja. Du må gerne tænke over det, før du svarer. Ja. Sluttede 80'erne nogensinde for alvor? Jeg må indrømme, at vi faktisk ikke bemærkede, at
80'erne snuttede. Forstået på den måde, at vi vildt travlt med at forholde os til, at muren var ved at falde. Mm. Og der skete noget helt nyt ude i verden. Vi havde sådan en idé om, vi skrev faktisk også en sang om det, som hedder Historien er slut. At nu var historien faktisk slut. Mm. Og at nu var alt det, vi havde ligesom de modsætninger, der havde været gennem tiden, det var, nu skulle vi sammen gå lysere tider i møde hånd i hånd med arvefjenden, ikke? Jo. Og så vi var meget optaget af den rus, der var, da muren faldt, og alt det nye, der skulle ske. Så jeg oplevede det slet ikke som noget. Vi er ude af 80'erne nu, hvad sker der så? Nej, tværtimod, der var noget nyt under opsejling. Du talte om før, at I kunne ikke vente på at komme ud af 70'erne. Ikke? Du siger, at det at være en del af noget nyt i 80'erne, og det der med at føle, at man lavede et kapitelskifte, og man ligesom havde det her, det rene stykke papir. Var der noget, Steffen, i den måde, I gik til det på, i de år der, og de plader, I lavede, hvor I også, kan man sige, prøvede at holde vågen åben, eller ligesom forlænge det øjeblik af, at mulighederne stod åbne nu? Forstår du, hvad jeg mener? Altså... Men jeg forstår det godt, men jeg tror faktisk, at vi allerede da har fundet ud af, at det, vi snakkede om tidligere, den der aftale, vi havde med vores lyttere, vores publikum, eller dem, vi henvendte os til, at vi, hvis vi i øvrigt opførte os ordentligt sådan, i forhold til musikalsk og leverede det, altså var seriøs omkring det, vi lavede, også arbejdede på også at lave nogle gode popsange, altså det har aldrig nogensinde været et tema, at vi ikke skulle lave god popmusik. Nej. Det må jeg sige, det har vi aldrig været bange for. Så det er ikke et eller andet, vi har ikke ligesom skulle bruge det sådan et påskud for at lave noget andet. Nej, altså vi er så mærkelige inde i hovedet, vi kan faktisk godt lide begge dele. Så nej, vi er jo slet ikke angrebet af nogen som helst form for angst. Mm. Vi gik videre med det, vi har opnået den, synes vi, den frihed, det var, at hvis vi lavede noget, der var godt, vi synes var godt. Og hvis vi skrev noget om noget, som vi synes var vigtigt, så var der en vis chance for, at der var andre, der også synes det. Og omvendt, hvis man ligesom gik på kompromis, eller ikke tog sig sammen, eller lavede noget ordentligt, hvad vi jo aldrig har gjort. Mm. Men hvis vi nu har forestillet os, at vi havde været i en situation, hvor vi lavede noget, der ikke var i orden, så tror jeg, der var kommet afregning. Kontantafregning, ja. Ja. Så nej, vi tror egentlig ikke, er der noget feedback? Jo. Jeg skal lige spørge inden, er der nogen til stede her i aften fra mit tidligere pladeselskab? Vil The Real Slim Shady, alias Lise, rejse op? Du behøver ikke, Lise. Nej, jeg skal bare lige vide, hvad jeg skal... Og var det dig, der gik glip af de første nej, kaster på månen? Nej, det hørte du efter. Nå, okay. Nej, så, Lise har aldrig været sådan. Nej. Men det er jo bare lige for at vide, hvad jeg kan sige og hvad jeg ikke kan sige. Ja, okay. Det er en hvor mange tidligere pladeselskaber har du efter? Ja. Nej, det var faktisk, at det er pladeselskaberne, der er gået for os og ikke omvendt. Ja. Så vi har været loyale til det fuldstændig latterlige, vil jeg sige, ikke? Ydmyghed. Når jeg spørger dig før om det der med, om 80'erne nogensinde sluttede, og du siger det der, fordi når jeg spørger dig, Steffen, er det jo også lidt et spørgsmål om at sige, at der er jo dem, der har den oplevelse, og har fået den inden for de sidste 5-10 år her, at verden har taget en drejning, der ikke var til at forudse. Altså, at der er en anden form for diskontinuitet, at indtil et punkt, så kunne vi bevare det der billede i 80'erne af at sige, jamen historien slutter, det skal nok lykkes, det skal nok gå frem, vi skal på en eller anden måde nok løse det, og så er der faldet en skygge over tingene, hvor vi måske også har følt det sidste år, at vi bliver jaget af historien, og den er i hælene på os. Har du den oplevelse? Har du den oplevelse, at det er, altså at verdenshistorien måske kan være på vej et helt andet sted, end vi havde troet for 10 år siden? Jeg har nu som før, som altid, en oplevelse af, at hvis det er det, hvis det er sådan, det skal være, så kan den bare komme an. Tiden. Til hver en tid. Altså, jeg har ikke tænkt mig ligesom at give op og sige, nu forstår jeg ingenting mere, eller hvorfor skal det være sådan, og må det godt det? Og, nej, altså, hvis der er et eller andet, så må man tage fat i det og løse det. Først og fremmest sætte i øjnene. Ja. Og der tænker jeg, at min opgave som sangskriver er at sætte i øjnene igennem det, jeg skriver, og selvfølgelig også på privat basis at prøve at forstå den verden, jeg er omsluttet af. Ikke? Men i første gang i det her forum og den her snak, vi har, dem må det jo betyde, at der skal skrives nogle sange, som også ligesom tager fat i den situation, der er at være menneske i dag. Hvordan påvirker det der i dag, når man har den, og du er jo på en kort liste over folk, som har haft denne her dialog
med dit publikum over så mange år, som du har haft. Hvad ligger der i det i sig selv? Altså det, at det her det er en form for samtale, over, der strækker sig over så lang tid. Åbner det, altså gør det rummet større for, hvad du kan slippe afsted med, synes du? Nej, fordi der er ikke nogen, der er sådan set ikke nogen grænser for, hvad vi kan slippe afsted med. Altså, jo, altså hvis vi laver det ordentligt. Ja. Og det er ledende op til den sang, som du vil spille om lidt. Nemlig? Der kan jeg sige, at vi, da vi skulle lave vores sidste plade, der tænkte vi, eller album, der tænkte vi, at vi ville have Greg Walls over igen. Det er fordi, han er ualmindelig sjov. Og så er han så, som vi kunne høre tidligere, så kan han også gå ind og lave nogle mærkelige ting, som vi ikke vidste, vi kunne spille. Nå, men i hvert fald, så kommer han over og siger, så er det første, han gør, vi tænker, nu kommer han kommer direkte fra London, han har set alt det nye med, nu kommer der et eller andet, oh, vi skal have, hey, vi bliver work, vi bliver helt, vi bliver aller for os nu, ikke? Så sætter han, er det Brown Sugar, han sætter på, ikke? Med støvn, så siger, jeg synes, vi skal den her vej. Vi siger, ja. Altså, jeg synes, vi skal den her vej, ikke? Okay. Spændende. Vi skal tilbage til, og det skal, man skal høre, hvad der bliver spillet, man skal høre et band, man skal høre grundenergien i det, og så lavede vi den sang, vi skal høre nu. Den kommer her. Vi får et... Sig lidt mere om Greg Walsh, og den, vi klapper lige af sangen. Og fortæl om, da han kommer ind i jeres liv og karriere. Jo, det er da det vilde ved det, altså, hvis vi lige tager den her sang, altså fordi det er jo, altså, udover det, altså man kan jo høre, det er jo indlysende en velskrevet sang. Men altså det, som Greg jo så rigtigt sagde, det er, at det der hittede det her, det er det der. Ikke? Der sidder man så ikke med alle talenterne, ikke? Og sit ansigts fodsvid har skrevet den ene dybsindelige tekst efter den anden. Ja, så, det er det, producerne kan, man sige. Det er det, de kan, ikke? Ja. Og altså, manden har jo fuldstændig ret, når man så spiller det ude på de store festivaler, så er det jo det, der på en eller anden måde ligesom trigger folk, ikke? Eller trigger publikum, og også dem af os. Så det er bare for at sige, altså, sådan en, hvor mærkeligt det er med musik, ikke? Altså, hvad er det, der lige fanger? Og se, at han finder ud af, det er det her. Det er det, de unge vil have. Og da han kommer ind, fordi han, hvorfor tager I fat i ham i sin tid? Fordi han har lavet noget, der hedder Heaven 17, som er sådan et band i liga med, det, eller i samme format som det berømte band, der hedder Human League, som var en del af den her New Wave-ting, og han har produceret en del album med dem, som vi synes var helt vildt, fordi han lavede det samme der med og lave noget decideret popmusik, men samtidig også nogle ting, hvor det stikker helt af i en eller anden vild retning. Og så tog vi det helt urealistiske move, takket være vores daværende pladeskab. Tak, Lise. Jeg får ham over, og det kunne ikke blive fint nok. Nej. Og det blev også fint nok, men altså, han kunne jo så også andet end at bruge penge. Hvor meget den oplevelse, Steffen, før, når du beskriver jeres gennembrud, jeres kommercielle gennembrud osv., det er jo et Danmark også, der ser altså noget anderledes ud på det her tidspunkt, ikke? Det er før Storebæltsbroen, det er før nettet, ikke? Hvor meget fylder det for jer? Hvor meget fylder du beskrev før pausen jeres pladselskab i København, der siger, I sælger copies af det her osv. Ændrer det jeres spillet af, hvem I er, hvad Danmark er, at få det gennembrud? Nej, fordi altså, vi var i den heldige situation, at vi har været rigtig, rigtig mange år om at nå derhen. Mm. Så vi synes et eller andet sted, så synes vi faktisk, at det var okay. fordi vi var jo i slutningen af 20'erne nærmest, ikke? Da det lykkedes. Ikke? Og det har vi spillet, siden vi var 12, men altså for 11 år, siden vi var 18-19 stykker. Ikke? Jo. Vi har lige været undervejs 10 år, hvor vi synes, nu har vi lært det. Nu må det egentlig sådan set godt lykkes. Ellers kunne vi også falde tilbage på sin chance ved vores kommunes øjevæsen. Ja. Hvilket minder mig om. Ja. Og mens det minder dig om noget, spørgsmål, mine damer og herrer, og om et øjeblik, så løber de sidste minutter, så hvis der er nogen, der brænder. Ja, der kommer et spørgsmål her. Vi klapper lige igen, og så kommer der en mikrofon. Lydende. Værsgo. Jeg vil bare sige, at Hjertes Café er altså stadig et godt nummer, selvom det er... Det er den med banjo. Præcis. Ja. Hvilket nummer, eller hvilket album, er du allermest stolt af? Det er jo altid det seneste. Sådan er det. Det er, hvad skal man sige, politikersvaret.
Men altså, det er jo klart, at vi har lavet mange albums, og så kan man jo gå ind og... Altså, ja, jeg ved ikke, stolt af... Det jeg ved ikke, om man er stolt af på den måde, men altså, man kan være glad for. Men jeg er faktisk meget svært ved at pege på et, fordi så er der et album, hvor der er nogle sange på, som jeg virkelig, virkelig meget nødig, vi har undværet. Så hvis man ligesom siger nærmest lykkelig, så har man jo ikke alle dem, der går om i klasse, så har man jo ikke 100 år, jeg har sådan med, og så videre, og så videre. Hvis man siger de første kærester, så har man jo ikke Showtime med, for eksempel. Og hvis man siger Showtime, så har man jo ligesom solgt hele sit bagkatalog, ikke? For at være, så det er svært, men nogle af dem kunne godt være. Men når du sidder i dag, Steffen, og hører gamle plader eller gamle sange, sker det, at du hører numre, hvor du tænker, har vi lavet det, hvor du selv bliver i tvivl om, hvor det skal hen? Nej, men der sker jo det, fordi at... er det noget med lyden? Nej, der sker... Nej, der sker det, at når vi for eksempel har været inde og lave Godmorgen TV, ikke? Jo. Og vi har virkelig ydet det bedste. Vi spiller, og alt er godt, og man kommer ud, og så forfængelig som jeg, så tjekker man jo lige, om den, der skulle komme en eller anden summe fra lommen, ikke? For mobiltelefonen, ikke? Og der sker ikke rigtig noget. Man når lige, fordi vi tidligere også, man når lige hjem til hotellet og for at slappe lidt af, inden vi skal spille om aftenen, ikke? Så tjekker der langt om længe, sådan ved 11:30 tiden en sms ind fra en af ens nærmeste, hvor der står, fint show, men var der noget med lyden? Så ved vi godt, at det har været rigtig, rigtig skidt. Var der noget med lyden? Hvad? Her står vi jo. Nej. Men undskyld, Clemen, prøv lige at sige det igen. Ja, det jeg spørger om. Det jeg spørger om, det er, når du, kan du tage dig selv i, hvis du hører sangen, som du ikke har lyttet til længe, kan du altid huske, her går den hen, eller kan du selv blive overrasket over de steder, de er endt? Altså, kan du lytte til musikken, jeg har sagt, udefra? Ja, det kan jeg godt. Altså, jeg kan godt høre det, hvor vi har lavet noget, der er rigtig spændende. Og jeg tænker, jeg ved godt, hvordan vi kommer derhen. Men jeg kan godt undre mig lidt over, hvordan fanden vi bare sad med at tænke så mærkeligt. Også hvordan vi bare sad med at tænke så enkelt nogle gange. Ikke? Men altså, jeg kan tekstmæssigt, der kan jeg jo så... Jeg har altid haft sådan en idé om, at de tekster, jeg skrev, de holder sgu da for altid, altså. Men jeg må sige, altså med den udvikling, altså hvor vi jo alting jo i dag også ligesom skal relatere sig til noget, hvilket jeg synes er rigtig fint, og der kan man da godt se, at nogle tekster, vi har skrevet på en eller anden måde, er meget tidstypiske, og griber ind i en diskussion, en diskurs, der har været på det pågældende tidspunkt, som på en eller anden omfang retfærdiggør vores lidt kække tilgang til nogle sange, for eksempel. Du sagde det lige før vi gik til pause, sagde du det der med, at man kan godt en gang imellem, altså når du begynder at skrive noget, så kan du have en fornemmelse af, det her, det kan blive godt, hvis det ligesom kommer helskindet igennem. Det var lidt det billede, jeg fik. Altså, du kan sidde med en fornemmelse af at sige, der er noget, der har potentiale her, hvis vi ikke ligesom taber det på vejen. Er det rigtigt? Ja, det kan da godt være. Det bliver meget tabt på vejen, og så er der en eller anden, som efter et år prøver at samle det op igen. Og det er lidt den der med, at man skal ikke gå tilbage til en fugl. Det bliver aldrig godt. Altså man kan ikke gå tilbage til noget, som først en gang er blevet lagt i skuffen. Ikke? Og uanset hvor meget man synes, der var godt i den. Ikke? Så, man kan ikke gå tilbage, man kan ikke skrælle ideen tilbage? Nej, det kan man. Altså, den har den liv, den har, når den bliver skrevet, og så skal den gribes. Og så skal der er en enkelt undtagelse. Jeg tror, Kalundborg-båden, tror jeg, vi lavede helt før vi næsten hed TV2, eller deromkring. Og så kom den først ud, måske nogle plader senere. Kan du huske det... Kan du huske, hvornår Kalundborg kom? Nærmest lykke, ja. Og det er jo så alligevel, der er vi oppe i 80'erne, ikke? Jo. 88, tror jeg. Men okay. Den er skrevet 8 år tidligere. Men det er jo også, den er jo også, den, ja, det, den kan jo ikke ødelægges. Altså. Alright, spørgsmål mere? Ja, vi skal have noget en gang. Har TV2 en planlagt udløbsdato, eller bliver I ved til, I vælter? Jamen, altså det klassiske svar, og det lette svar er jo, eller det man plejer at sige, det er jo, vi bliver ved, så længe vi synes, det er sjovt. Men hvis vi kun skulle være blevet ved, så længe vi synes, det var sjovt, så er vi stoppet for mange år siden. Fordi det er jo ikke altid kun sjovt. Så, men jeg tror, at vi bliver ved, så længe vi synes, at vi spiller godt.
og bandet hænger sammen, og at når vi går på scenen, eller bliver talt for, så kan vi bare mærke den der lykkefølelse der, at, det hænger, at vi virkelig er et band. Der er, jeg synes, når man hører, du hørte vi før det, at Don't Get Me Started, jeg synes også, at titelnummeret fra Tæt Trafik i Herning, ikke? Det er en ham, der taler, ham, der synger på Don't Get Me Started, og ham, der sidder fast i trafikken i Herning, er jo en mand, som ikke er så rolig og så lykkelig, som han troede, han ville blive. Ikke? Jeg synes jo, på hjemme eller nej, det er en mand, som er concerned, hvad siger man på dansk? Som er... Bekymret. Ja, men det er positive ord, bekymret, som er optaget, som er engageret. Okay. Ja, det er en engageret type, som gerne vil vide noget om at undersøge verden. Jeg tror aldrig... I hvert fald i sangskrivning har jeg aldrig været bekymret, men jeg har været optaget, jeg har været engageret i og nysgerrig og foruroliget. Og nogle gange også det sidder angst, men aldrig bekymret. Det hører ikke hjemme i kunsten, synes jeg. Angst, men ikke bekymret? Nej, bekymret, det må man gå et andet sted med hen. Der er ikke noget frigørende i at være bekymret. Det er noget, som holder en nede. Du vil hellere være angst? Ja, det er helt klart. Der er noget energi i det. Altså ikke, at jeg synes... Ikke, jeg må skylde jo ikke, det er ikke for at sidde og nedgøre nogen, der rent faktisk lider af det. Men altså, i forhold til angst, i forhold til fremtiden, i forhold til, hvordan verden ser ud, altså, der synes jeg, det er bedre at være vred eller angst eller et eller andet. Ikke? Og hvis man er bekymret, så, er det ligesom, så tripper man et eller andet sted ligesom tysklærer. Er det tilbage til det konkret igen, Steffen, og lidt det der med fliserne på en eller anden måde? Altså, at det skal, at angsten, så ved vi, hvad det er, så kan vi mærke følelsen, så behøver vi ikke være i tvivl om vi har den eller ej. Vi ved, at der er noget galt. Ja, helt klart. Og det synes jeg mere, det er sådan en type, vi har med at gøre i Don't Get Me Started, for eksempel. Ikke? Det er en, der siger nu, de vil gerne have den stemme, men vil de også tale din sag? Mm. Og det synes jeg til den hver en tid er et relevant spørgsmål at stille politikerne. Så det er jo, der ligger ikke noget vildt epokerende i det, der ligger bare et standpunkt i det, og der ligger en sin frase, det gider vi ikke. Men så altså, nu nærmer vi os også de sidste to minutter her. Er der noget i det? Altså også hvis vi skal prøve at slå en sløjfe omkring den tid, vi lever i. Du sagde før vi gik til pausen, der siger du, pendulet kan ikke svinge længere. Vi kan godt se, at vi har taget fejl af teknologien. Vi kan godt se, at vi skal tage magten over den. Er der noget frigørende i det? I det øjeblik, at vi står over for en krig i Europa, som vi har gjort de sidste år. Vi står over for en klimaudfordring, som det virkelig er meget, meget svært at se vejen ud af. Er der også noget frigørende i, noget frisættende i at erkende, nogle problemer, som vi indtil for nylig måske har kunne altså, betvivle eksistensen af? Jeg synes, svar kunne måske være, at jeg her for tiden, hvis jeg er ude i et mindre sammenhæng, der har vi valgt at spille Kai Munchs Den Blå Anemone, ja. Og så lave en reference til sidst Europa var i krig, og Danmark besat. Ikke? Og der kan jeg bare mærke, at når man ligesom laver den parallel eller den der reference, så får man på en eller anden måde også samlet os omkring et eller andet, som vi siger, nå ja, for fanden, det er den stemning, vi er i nu. Ikke? Og så er det sådan set, jeg vil ikke sige, det er okay, men du kan være i den. Mm. Fordi det er en kollektiv følelse af noget, man er en del af lige nu, som ikke er godt. Men det, at man kan mødes om den, og man med Kai Munchs ord, smukke ord i Den Blå Anemone, kan finde en eller anden form for sammenhæng og sammenhold. Det kan jeg bare mærke, det kan jeg roligt sige, for det er jo ikke mig, der har skrevet den. Så men det er på en eller anden måde en god energi. Så på den måde kan der være en samlende energi i hvert fald, i det, der sker lige nu. Vinder kærligheden altid? Til hver tid. Ingen tvivl. Hvad var det, han sagde? Var det Bob Dylan, der sagde, take a tip from one who tried? Undskyld min udtale. Undskyld min fransk. Men så... lad det da være slutrepublikken, ud over det. Ja, vi læner os op ad den med det. Ja, nej, ja. Fordi jeg skal bede dig om til sidst her. Nej, nu skal jeg lige spørge dig. Hvad betyder det, Steffen? Hvad har tiden mest brug for? Den hårde John Lennon, som man gerne vil være, eller den bløde McCartney? Som... Jamen igen, vi skal bruge dem begge to, helt klart. Og hvad jeg har hørt, det er altså ret vildt. Nu kommer jeg med et rygte her, som er nogen, som i New York har set Rolling Stones går i studiet sammen med hvem? Paul McCartney og Ringo Starr. Er det måske allerede en sandhed, alle ved? Jeg tror, det er noget, kun jeg vidste. Men man siger jo, at Beatles nu har den rytmesektion, som Rolling Stones mangler, ikke?
Det er rigtigt. Så der er nogen, der har lagt... Nå, jeg har... Men er det ikke rigtigt? Hvis det er nyhed, det er i hvert fald god... Det er godt, hvad det er nyhed, men det er virkelig livsbekræftende. Så derfor, som svar på det spørgsmål, vi har brug for både Stones og Beatles. Det sidste, jeg skal... Men ikke Cliff Richard. Nej. Undskyld, Cliff. Der er en gør du... Før vi åbner døren til det hele. Jeg skal bede dig om at sende et gækkebrev til vores næste gæst. Nu siger jeg gækkebrev, fordi det er lige været påske. Ind til dig igen. Du har jo skrevet, nu har vi talt om TV2, men du har jo ud over TV2-sange skrevet sange til andre. Og vi har en gæst på scenen en smule senere. Er det ikke rigtigt, Flemming? Ja. Og hvor du har skrevet teksten til Ind til dig igen til Lis Sørensen. Men hvis jeg må komme med en hilsen til Flemming. Det skal du gøre. Fordi han vil kunne fortælle, at det gør han sikkert selv. Men der er bare den der historie med den benhårde trio, der er i studiet i Sweet Silence. Og dengang, der var der sådan en ølautomat derude. Er det rigtigt, Flemming? Kan du huske, det var jo sent. Og, ja. Vi skal lige have mikrofonen ned til Flemming. Nej, han, vi kan høre det. Den benhårde trio på en Paul Dissing session, de har rekorden. De drak, fire mand drak de tre kasser elefantøl og røg 1,5 gram hash. Og Paul gik tidligt hjem. Så de lagde faktisk, fordi de ikke havde flere mønter til den der automat. Det var inden det var det, jeg fik en nøgle. Og så kunne man sådan stikke en oplukker ind og åbne øllen ind i automaten, og så skyndte sig at sætte et glas under, hvis man så vippede den. Så ja, that's the story. Og på den note, mine damer og herrer, Steffen Brandt! Tak for det. Thank you. Åh, der kommer blomster. Okay.